Jeg slap væk fra den mærkelige mand der, så jeg er på vej over til fodboldbanen for at se, om jeg kan få nogle interviews med dem, der spiller, hvis jeg er heldig. Hallo! Hvor kom du fra? Du har taget min kartoffel! Det her, det er en sodavand. Du har taget min sodavand! Du har jo selv en sodavand. Det er det samme! Nå. Er det ikke den forkerte finger? Fuck dig! Hvor fanden gik han? Okay, det er lidt spooky det her. Nå, jeg vil gå over på fodboldbanen.